er faktisk pænt gammel slang. Han er 32, ikke? Ja, ikke han er min tror ikke, han stopper her lang. Altså, Nu købte de en cykel, så sagde der kommer ikke nogen med. Så kommer der ikke nogen. Skarser, Ronaldo og Mario Balotelli. Nej, jeg prøver at filme. Venter til det. Prøv at se, Barca med en målmand, en forsvar, en midtbane. Okay, Zlatan, Pepe, nej. Hallo, Zlatan og Valdes. Pepe, og Barca. Nej, Pitu. Det lyder som Valdes er bedre. Nej, jeg mener Damphold. Det er syg hoved. Damphold, så ligesom Joey Barton, Gattuso og de der. Gattuso, han er griner. Okay, de to angriber skal være Mario og Zlatan, ikke? Og så central midt skal være Gattuso og Joey Barton. Og jeg er Joey Barton. Og hvem skal spille med i central midt? Det er mit tændspil. Jeg ved det. Cantona, han er jo gammel, han spiller jo ikke mere. Nej, men det er ligegyldigt. Tiote, vi siger bare Tiote. Og venstre bak, hvem skal det være? Seriøst, der er altid den her diskussion. Det er altid det samme. Det starter med, at folk siger, at Arsenal sutter, og så går den i gang. Vi siger bare, at Pepe spiller som venstre bak. Hvem er syge hoved? Det er længe siden, jeg har haft en klasse til at fodbold. Nej, men... Tak! Daniel Alves, han er syg stamp også. Ja, han er også syg hoved. Daniel Alves. Jo, han er det er sjovere. Nej, det er sgu ikke i vores Jørgen! Peppe er sgu ikke en dyr. Peppe er den højeste standard. Peppe? Han er ikke for god. Hallo! Nej, men... Respekt! Ja, respekt. Og der har han spillet 5 kampe eller sådan noget. Han har spillet 20 kampe. Han er bedre end mennesker. Han har fået 2 røde kort. Han er så dreng. Du ser sådan en pige over mig. Vildt! Vi skal være pige med biografen med en jeg sidder skråt over for hende. Der sad en bag mig. Der sad en 5 rækker bag mig. Han blev så fint af mig, han blev bare ved. Hvad laver du? Jeg sad en dame foran mig bag mig. Du sparer mig lige på skidt. Lige siger, når de begynder at klappe. Det var mig, der startede. En af gangene var det ikke mig, der startede. Du startede også en. Jeg begyndte bare at klappe, og så begyndte alle andre. Jeg Nej, jeg startede en af dem. Jeg tænkte, kunne vi startede også en.